Viggo, hvad er der? Viggo, hvad slår du på? Viggo, hvad? Skal du hvor du været henne? Hvad der sket, Viggo? Skal du ud? Nej, det gør du ikke, Viggo. Det gør du ikke. Gå væk! Gå væk og helvede! Flyt dig, din møgsår! Nej! Godnat, Ole! Viggo, jamen lille Viggo, skulle du bare tage det helt roligt, Viggo, jeg er hos dig, ikke?